Hvad? Jeg tror, det er lidt mørkt på skærmen, men okay. Det er lige meget. Gå ned på banen, tag et billede. Nej. Jeg tror, det er fordi... Kan du se fuglen til skolen? Jeg vil lige lidt. Jeg skal lige så hvad der er. Sådan. Sådan. Nu kan jeg blive meget bedre at se. Må jeg lige se noget? Det tror jeg ikke, men jeg prøver. Og så filmer jeg bare dig. Kan du ikke se fuglen? Jeg kan ikke se noget for solen. Nej, fordi det hele er sort, tror jeg. Jeg stopper den lige.